Rockere fra hele Danmark mødtes i dag i Esbjerg. Der fik en klub nyt navn og medlemmerne nye rygmærker. Nu har Esbjerg en støttegruppe til Hells Angels. I den anledning holdt HA'erne, nye og gamle, fest i klubhuset her på Ingemanns Allé i Esbjerg. Men det kræver god tid at tage til fest hos Hells Angels. På vej ind skulle alle deltage igennem først en chikane, og derefter en sluse bemandet med politi, told og skat. Selv bilinspektionen var med. Her er det Brian Sandberg, der ankommer. Han er blandt andet kendt som bodyguard for Stein Bagger. Her om foråret, der holder rockerne nogle forårsfester, og politiet møder altid op til de her fester. Vores strategi er, at vi gerne vil se, hvem der kommer til de her fester, kontrollere, hvem der kommer, og så også lige have skat med, så de lige kan se, skylder nogle af de her mennesker staten noget. Det er medlemmerne af Chieftains MC Seaside, der nu skifter navn til Devil's Choice Seaside, og dermed bliver en del af Hells Angels Danmark. Er der risiko for, at Esbjerg udvikler sig til en ny hovedstad for rockere her på Vestkysten? Nej, det kan jeg afvise, at vi bliver en hovedstad for rockere. Men det er klart, at det her giver politiet fornyet anledning til at kigge rockerne dybt i kortene, og vi holder et hårdt og vedvarende pres på dem. Først kl. 15 ankom motorcyklerne fra København. Også de eskorterede politiet, og også de skal igennem slusen med told, skat, politi og bilinspektion. Og her kl. 19 oplyste politiet, at enkelte biler er blevet indkaldt til syn, men politiet fortsætter med at holde øje resten af aftenen og natten.